Ja. Der er ingen... Hovsa. Der faldt noget ned. Åh, disse melede boller fra grise. Ja. Ja, så er vi ved at være klar til mit næste spørgsmål. Altså, det drejer sig om højskoletræffet. Højskoletræffet er netop overstået, og trætte folk er på vej hjem i tog. Hallo, siger man så. De er på vej hjem, de er i tog, og to gange under den her tur har de været lige ved at stå af. Slut. Ja, tak. Det var vi vist lige lidt ude af synk. Det beklager vi.